Nej, det kan vi ikke. Nej, jeg bliver bange. Stop. Oh my god, man. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til noget mere Royal High. Og jeg ser altså lidt mystisk ud i dag, men det er simpelthen bare fordi, det var det, jeg klædte mig ud som i sidste video. Der er rigtig mange af jer, der spørger, om jeg ikke kan tage Trendnik med til sådan en video igen her. Og det er selvfølgelig det, jeg har tænkt mig at gøre i dag. Jeg har glædet mig super meget, og nu er det endelig tid til, at vi skal lave skønhedskonkurrencer med Trendnik igen. Og jeg har altså forberedt en lille udfordring til os, så det bliver spændende. Men jeg skal have noget mødes med hende, og så fortæller jeg om det lige om lidt. Okay, hej. Hallo. Okay, så det vi skal lave i dag, ikke? Jeg har en lille udfordring. Ja. Og det er, at ved hvert tema, så skal vi vælge det samme at klæde os ud som. Og nu er temaet blue and green. Så ja. Jeg tænker, at vi eventuelt kun vælger den ene farve, og så bare bruger den samme farve. Ja, det kan vi sagtens. Mm. Hvad kan du bedst lide for en farve? Blå. Blå. Okay. Vi må ikke kigge på hinanden samtidig. Ah, okay. Så jeg finder et totalt blåt outfit over i poolen. Ja, jeg stiller mig her ved det her blå vand her. Det passer da godt ind. Ja, ikke? Jo, okay. Har du spillet det siden sidst? Nej, faktisk ikke. Okay, okay. Har du? Ja, så jeg har lavet 2 videoer siden sidst. Dem har jeg da set. Ja. Men ellers så har jeg faktisk ikke spillet det så meget. Der var et tidspunkt, hvor jeg spillede det hver dag, sådan bare for mig selv. Det har jeg ikke lige rigtig haft tid til. Nej, okay. Okay, var det blå? Det var blå, vi valgte, ikke? Det blå, vi vælger. Okay. Det er svært, fordi hvad nu, hvis de andre tænker, at vi både skal have blå og grøn? Det var dig, der sagde, at vi kun skulle vælge én farve. Ja, jamen det ved de jo ikke. Dem, der skal stemme. De men jeg siger ikke. Bare, det er din skyld, hvis de synes sådan. Ja, ja. Eller tror sådan. Altså, det er jo derfor, det er en udfordring, ikke? Ja, okay. Ja. Jeg er god til de der udfordringer der. Taber dem alle sammen. Åh, nej. Ej, jeg synes bare, hver gang jeg skal tage noget på, så vælger jeg det samme, og det samme, og det samme. Men jeg har ikke særlig meget at vælge imellem, så... Nå, det er selvfølgelig rigtigt. Så kan det jo næsten ikke blive værre. Nej. Men til gengæld, så tænker jeg, at det skal være et rigtig blåt outfit. Ja. Åh, jeg har fundet nogle søde øjne. De er mega grimme. Men de er også lidt søde. Så er de jo ikke søde. Jo, men de er søde på en eller anden måde, men jeg tror ikke, folk kan lide dem. Okay. Jeg ved ikke, jeg synes bare, de er cool. Ja, okay. Søde, men ikke søde, men cool. Okay. Jamen, det sådan, ligner sådan en eller anden speciel slags dukke. Jeg har svært ved at forklare det. Jamen, det tager du den på? Ja, det gør jeg. Det er en udfordring. Ja, super. Jamen, så kan jeg da få at se, hvad det er, du taler om. Mm. Så kan du også vurdere, om du synes, at det er sødt, men cool, men sødt, men cool. Ja. Mm. Helt sikkert. Mm. Hvad tager du så det der Dear Dolly-tøj på? Det er garanteret. Jeg ved det ikke helt endnu. Kan du ikke snart købe noget andet? Jeg har ingen penge, mand. Du skal have penge. I know. Donerer du? Vi må lige få dig til at vinde nogle omgange, fordi så kan det være, at du har råd til at købe et eller andet. Ja, okay. Men jeg vil også gerne have, at du donerer nogle penge. Det kan jeg da ikke. I know, men hvis man kunne. Ja, hvis man kunne, så havde jeg helt sikkert gjort det. Det er slet ikke, fordi jeg sparer op til det samme sæt, som du har. Ja. Mm. Det er derfor ikke nogen penge, fordi jeg brugte det. Det er selvfølgelig rigtigt. Prøv det her tæt. Jeg køber bare alle de billige ting, og så siger jeg, yes, jeg har mange ting, men jeg har ikke de seje ting. Sådan er det altså nogle gange. Ja. Yeah. Kvantitet over kvalitet. Ja. Yeah. Nej. Nej. Jamen nej. Jeg kan aldrig finde noget flot hår, som jeg gerne vil have på. Ja, det havde jeg faktisk ret nemt ved i dag. Nå? Lige i dag fandt jeg faktisk noget hår, jeg synes var vildt fint. Men så vil jeg have bobber på. Bobber? Ja, bobber. Space buns? Ja, faktisk. Sådan. Det er bobber. Det er bobber. Jeg kender din udtryk. Ja, det gør du faktisk. Ah, så skal jeg bare ikke have sådan en dummernik på ryggen. Dummernik? Jamen, jeg har sådan... Det er din hale, eller hvad? Jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvad det er. Hvad er det, jeg har på ryggen? Nå, det er den der trække op ting. Nå. Jamen, den er så grim. Aha. Ved du, om hvis jeg skifter ansigt, og jeg så rykker tilbage til mine andre outfits, om jeg så får mit gamle ansigt på? Så får du det ansigt på, som der følger med det outfit, er jeg ret sikker på. Okay, så det, jeg har gemt? Ja. Super.
Og har du tænkt på måske at have vinger på? Ja, jeg havde overvejet det. Ja. Men jeg ved det ikke helt. Jeg har nogle blå vinger nemlig. Jeg ved bare ikke, om det er de pæneste vinger. Jeg synes, de er lidt grimme. så er det jo ikke sikkert, at du lige skal vælge dem. Jo. Nå, okay. Hvad? Ej, jeg bliver så bange for, at de andre siger, nej, du skal også have grønt på, så derfor kan du ikke vinde. Men jeg skal nok stemme på dig. Okay, så stemmer jeg også på dig. Et mand. Det kan vi også sige en regel. Vi skal stemme på hinanden. Vi skal stemme på hinanden. Ja. God regel. God jeg synes, regel. Vores regler plejer at være, at vi må ikke stemme på hinanden. Det kan jeg ikke huske noget om. Det tror jeg ikke, vi nogensinde har lavet regler om. Har vi ikke? Nå. Det tror jeg simpelthen ikke. Jeg kan ikke se, hvor det skulle komme fra. Nej, okay. Måske husker jeg bare forkert, eller sådan noget. Eller også er det mig, der laver mine egne regler hver gang. Hver eneste gang, så. Nej, ny regel. Ja, præcis. Ej, jeg har glemt, jeg har købt sådan nogle seashell hairclips. Men jeg vil ikke have dem på, fordi nu har jeg noget andet på. Ah, men du er da også så besværlig. Ja, så venter jeg til, der er sådan en havfru-time eller et eller andet, ikke? Jo, god idé. Hvad skal jeg så have på? Ja, det er jo lige det. Der var et eller andet, hvor jeg tænkte, det mangler jeg. Det er min halskæde, jeg skal lave om på. Den er fjollet. Okay, den er bare så fjollet, altså. Den er fjollet i farven. Og den væk. Væk med den. Hvor længe har vi? 3 minutter? Okay. Wow, det er mega lang tid. Ja, jeg er også næsten færdig. Jeg overvejer måske lidt, om min hårfarve skal være anderledes. Ja. Fordi det skal min ikke. Jeg kan godt lide min. Ja. Min, den er bare sådan lidt... Ikke den farve, jeg gerne vil have. Nå, okay, så. Men samtidig så ved jeg heller ikke, hvilken farve, jeg gerne vil have. Altså, det er svært. Ja. man kunne godt tage en hårfarve, som også var lidt grøn, men nej, det må vi ikke. Må ikke, vi har taget blå. Ja, kun blå. Kun blå. Only blue. Jeg er færdig. Og en, der skriver, oh my god. Hun synes bare, jeg er så grim. Hun skriver, oh my god. Oh my god. Oh my god, du er så grim. Why are you so ugly? Oh my god, kender du ikke til farven grøn? Ej, jeg føler, jeg er færdig. Jeg er også færdig, men vi må ikke se hinanden så, eller hvad? Nå, nej. Nej, det må vi ikke. Nej, så hold eller, væk. Jeg ved ikke. Hvis vi siger, vi er færdige, så må vi måske godt. Okay, hvor er du henne? Ved scenen. Scenen. Jeg kommer hen til scenen. Okay. Men så må vi heller ikke lave om på os. Wow, du er en kæmpe kjol på, mand! Wow, du er en fe. Du er også en fe. Ja, men du har nogle seje vinger. Dine er da også meget fine. Ja, det er sådan nok noget lignende de billigste vinger, man kan finde. Men okay. Ej, det er ret sejt, det der, du har på. Tak. Meget blå. Har vi samme hårfarve? Nej, du har en anden blå. Ja, jeg har mørkeblå, for jeg synes, det faldt meget sådan i et. Ja. Det gør mit egentlig også, men fordi at bagved, hvor det faktisk er det eneste sted, det rammer, der er det mørkere, så var jeg sådan, ja, så giver det da god mening. Det er faktisk rigtig fancy med den der frisyr, at det skifter farve. Ja, det er mega flot. Der er en, der kender til farven grøn. Ja. Det ved jeg ikke. Hvad er grøn? Hvad er grøn for noget? Jeg får en hånd lige i hovedet. Sådan. Sådan. Ej, der er en, der skubber til mig. Mummer mig jo. Nu vil jeg også have billedet. Men altså, de andre, de har da også meget, altså, kun grønt på. Så det ligner ikke, at de har taget begge farver. Og jeg synes da ikke, der er nogen, der kun har grøn. Måske det er bare lyset, der gør... Det er fordi, i mit hoved, der er min farve, den er grøn, hvor andre synes, den er blå. Ah. Så f.eks. hende, der sidder ned og slapper af her, hun har mint hår. Og jeg kan godt se, det er mere blåt, end det grønt. Men jeg synes stadig, at i mit hoved, der er det grønt. Jeg synes overhovedet ikke, det er mint. Nå. Jeg synes bare, det er lige så blåt. God aften, mine damer og herrer. Velkommen til Royal Universe på et eller andet. Okay. Ej, gode deltagere. De er faktisk virkelig flot. De fleste er gået med Ej, det ved jeg ikke. For herovre er vi mest grønt, men... Men vil det sige, at vi også kommer stemme på blå? Ja. Ja, det synes jeg faktisk. Ja. Ja, det er det. Vi stemmer kun på blå. Ja. Altså, dem, der er helt blå? Ja, kun helt blå. Okay, men så er der hende, der snakker nu. Ja. Og hende, der er bag dig. Og det er det. Der er også hende, der er lige siden af mig, tror jeg. Altså, der må bare ikke være grøn. Læbe. Nå ja, det kan jeg da godt se. Yeah. Okay, men i tilfælde af, at der ikke er nok, så tænker jeg, at vi kun stemmer på en, og så lader vi resten af stemmerne være tilfældige. Okay, det kunne man også sige. Ja,
Jeg hører slet ikke, hvad hende der svarer. Vi ligger bare strategier for at vinde. Total Paradise Hotel. Ej ja. Ligger strategier. Hvordan kan vi vinde det her? Vi vil gerne vinde. Stem på mig. Hvorfor kunne hun ikke bare sige, at jeg er en, en likehunter? Kunne hun ikke bare sige det? Men hun hedder også Havelover, så det... Nej, hun hedder Lisa. Miss Havelove. Nå. No, I missed the show. Ja, hun missede showet, men man kan se, at hun har gjort sig klar. Hun har glemt at skrive sig op, tror jeg. Det er trist. Ja. Når folk kommer til dig for at få hjælp, hvad hjælper du som regel med? Hej alt. Hello everything. What? Hej alting. Ah, den er god. Den er god. Den er god. Ja. Mit navn er mor. Ej, hun er mærkelig. Hun er totalt tilfældig. Ja, det. Og hun stiller sig lige oven i dig. Ja, det er faktisk vildt irriterende. Så kan man jo ikke se min store, flotte, smukke kjole. Eller, jo, det er lidt det eneste, man kan se. Hallo, hvorfor må jeg aldrig snakke? Det er altid de andre. Ja, samme her. Nej, sidst vi spillede sammen, der kom du ud op og talte to gange, og jeg fik slet ikke snakket. Det er mega længe siden. I de to videoer, jeg lavede i mellemtiden, der har jeg slet ikke fået lov til at snakke. Jeg har aldrig fået lov, Bedune. Nå ja, okay. Ja. Og jeg stemmer på, på ham der lækkermåsen, der introducerer os. Han er på. Adam. Han er i hvert fald ikke grøn. Nej, præcis. Kan man ikke stemme på ham? Det kunne da være lækkert. Ja, han er lidt buff. Jeg synes, dem, der skal svare, de er ikke særlig gode til det. Nej. Hello, everything. My name is mom. Mit navn er mor. Nå, nu skal vi ud til at gå catwalk. Jeg håber ikke, jeg vrikker om. Nej, det ville da også være trist. Og jeg har fået bobler. Dårlig tidspunkt, mand. Fået bobler. Hvordan? Men... Jeg fik bobler. Jeg fik diamanter. Hvorfor danser jeg? Danser du også? Ja, det gør man altid her. Nå, det havde jeg glemt. Det er mig næste gang. Eller mig næste gang på min side. Wow, det er først mig om to gange på min side. Så er det mig først. Ja, det. Det kan jeg også sådan ligesom regne ud på det hele. Se, du Miss Trenduna. Wow. Vi er så forvirret, når vi kommer begge to og hedder Miss Trenduna. Ja, lidt. Og nu er det mig næste gang. Okay. Altså fra min side. Først den anden side. Ja, ja. Det går nok. Nu er det mig næste gang. Der er tid nok. Masser af tid. Kommer vi til at stå over for hinanden? Nej, jeg tror ikke, man kan sådan. Fordi man vender sig om. Nå ja. Hej. Hende, der står ved siden af mig, hun er altså også god. Jeg står lige nede for enden, mand. Nej, det gør jeg jo ikke. Jeg flytter mig igen. Jeg står lige nede for enden. Du troede lige, du kunne blive stående der i spotlightet. Jeg troede lige, det var min plads. Ja. Miss YouTube! Hvem er Miss YouTube? Det ved jeg ikke. Nå. Hende, der er der nu. Og så er der Havelove. Havelove? Havelove, hun går sjovt. Hun har ikke lært at gå i høj hæl. Det er ikke godt. Nej. Du. Hvor sådan meget... Ja, hov, hun er nede i jorden. Nej, men vi kunne heller ikke stemme på hende, vel? Nej, jeg stemmer på dig. Hende, der står ved siden af mig, hun er også helt blå ud over blomsterne, men de hører ikke til hendes outfit, tror jeg. Så stemmer jeg også på dig. Bobler! Stop boblerne! Gå væk med boblerne, det har man slet ikke tid til. Nej, jeg har stemt på dig. Ja, jeg har stemt på dig, men hende ved siden af dig gider jeg ikke stemme på, for hun har vundet en gang. Men hun er jo helt blå. Ja. Men Lisa, er hun blå, eller er hun grøn på kjolen? Jamen, det er også det, jeg tænker. Jeg tænker måske lidt, hendes sko er grønne-agtige. Ja, det er rigtigt. Jeg ved det ikke. Nu går tiden jo. Vi har 7 sekunder tilbage. Okay, jeg stemmer på hende ved siden af dig. Okay, jeg tænker, jeg lader den sidste være tilfældig, fordi jeg tror, at Lisa, hun har grønne sko på. Og grøn kjole måske også. Hvad? Du bare ikke stemmer? Ja, så stemmer man ikke, så bliver den delt ud tilfældigt. Nå, det vidste jeg ikke. Nå. På tredje pladsen. Der kommer... Det er ikke nogen af os. Vi kommer på anden og første pladsen. Ah. Nej, okay. Hey, det var en af de blå. Yeah! Og på første pladsen, der kommer... Miss Trenduna. Det var dig! Ja! Nej, jeg har fået en grøn krone. Jeg tænkte også lige, hvad fanden? Fordi jeg gider den blå. Og jeg tror faktisk, den er lidt en blanding. Okay, men det er jo en kæmpe successer. Ja, for dig. Ja, for mig. Ja, helt ærligt. Jeg synes, du var pænere. Du var mere stilet. Tak. Jeg har fået 200 diamanter bare for at være med. Jeg har fået 1000. Jamen, det er fordi, jeg bliver så glad, når jeg vinder, så skal jeg lige lave en lille sving op. Så danser jeg for dig. Ja.
Okay, det næste tema, det er Daring Diva, og vi har altså aftalt, at vi vælger den samme farve at lave os diva i. Og hvilken farve skal det så være? Altså sort er jo ikke en farve, men da det er daring, så tænker jeg, at det skal være sort alligevel. Det kunne godt være. Du er den eneste, der har ben til det der. Det har jeg i hvert fald ikke. Ben til at være daring? Ja. Ja, men det... Bare vent. Du skal nok få mere ben. Okay, jeg vil helst ikke vise mine ben. De er ret firkantede. Du må se at få købt nogle sko. Ja, det må jeg, men jeg har kun sådan... Jeg ved ikke, hvad står der? 12.000 eller sådan noget diamanter? Kun jeg har et. Ja, men du har også købt dem. Jamen alligevel. Jamen alligevel. Alligevel. Hvad for noget hår har en diva? Det her. Men så du egentlig nogensinde det der ansigt, som var totalt mærkeligt? Hvad? Nej, det tror jeg ikke. Altså. En diva, hun har rigtig meget makeup på, ikke? Jo, det synes jeg. Hun ser måske lidt, hvad skal vi sige, lidt overmakeupet ud, måske? Ja. Ja, det ved jeg ikke. Jeg har ikke så meget erfaring med at være en diva, tror jeg. Det har jeg heller ikke. Nej. Jeg tror, hende her, hun er en vampyr. Nej, vent. Jeg er ikke sikker. Er hun diva eller vampyr? Ingen ved det. Du må spørge hende. Nej, helst ikke. Er Barbie en vampyr? Eller nej? Hvad? Er Barbie en diva? Ja, men jo... Det kunne godt være. Med den der reaktion, så tænker jeg ikke, at Barbie er en diva. Jeg ved det ikke helt. Jeg kan ikke rigtig lige beslutte mig. Nej, det kan jeg ligesom fornemme. Hun kunne godt være lidt en diva. Ja, men det bliver ikke Barbie. Nej, okay. Siger det bare. Men så sig det. Jeg har sagt det. Sig det igen. It has been said, Barbie not a diva. Det bliver ikke Barbie. Okay, så. Nu tager jeg alt tøjet af, som jeg kan. Okay, så skal vi have en diva-kjole på. Ja. Yeah. Jeg tænker måske... Nej, jeg skulle lige så sige noget med... Må det kun være den farve, eller skal det bare være hovedfarven? Sådan en key color? Bare hovedfarven, tænker jeg. Det tænker jeg nemlig også, fordi ellers så bliver det jo svært. Jeg troede, det var en udfordring. Ja, sandt nok. Det bliver hovedfarven. Okay. Det kan jeg godt finde ud af. Det andet, det vil jeg nok have lidt svært ved. Fordi jeg har ikke de lange, flotte ben. Nå, okay. Tak. Tag det som en kompliment. Det skal du også bare. Tag alle de komplimenter, du har lyst til. Men jeg gør det. Tag dem alle sammen. Sådan. Giv mig nogle flere. Ej. Nu synes jeg simpelthen, du tænker om komplimenter. Må man ikke det? Ej. Eller det ved jeg ikke. Er det ikke lidt det, diva, jeg gør? Jo, præcis. Ja. Så kunne det godt være, du godt må. Giv mig en kompliment. Og jeg har fundet den der, du kiggede på, der, hvor du sagde, ej, er det en vampyr? Hun har nemlig lige sådan lidt tænder. Ja. Så nu glemte du alt det om komplimenterne. Nej, giv mig lige en kompliment. Du har sjovt hår. Det er da ikke en kompliment. Du har pænt hår. Tak. Jeg har ikke set dit hår. Joken er på dig. Nej. Hallo? Jeg har ikke set dit hår. Jamen, kan vi ikke bare lade som om, du har set mit hår? Okay, du har flot hår. Tak. Min måde. Tak. Jeg har nederen hår. Nå. Det lyder nederen. Ja. Jeg prøver at lave guldhandsker, og det går ikke godt. Nå. Kan man ikke det? Jamen, det bliver sådan... Der er kommet vildt mange nye skirts. Nederdel, jeg gerne vil have. Hvor? Jamen, det er jo ikke nyt for dig, sikkert. Nå. Jeg synes ikke... Moonlight Goddess. Magical Guardian. Royal Stroll in the Garden. Nå ja, den der Royal Stroll, den er ny. Men det er også fordi, at den er blevet lavet om. Jeg havde den nemlig før. Nå. Så har du bare fået den nye, så? Ja. Ej, den skal jeg lige se på et tidspunkt. Den anden, det var den, der lignede sådan en havfru. De er altså ikke nye, tror jeg. Jeg tror bare, du har måske ikke haft råd til dem. Det ved jeg ikke. Jeg synes ikke, jeg har set den før. Jeg synes, jeg har set dem, siden jeg startede. Nå. Jeg er måske bare ikke opmærksom, så. Men jeg vil gerne have de flotte kjoler og de flotte ben og sådan noget, men jeg har altså ikke rigtig råd til det. Jeg vil helt vildt gerne have en flot kjole også, fordi jeg har én kjole. Altså, jeg har råd til den der sparklige sarong nu. Den vil jeg ikke have. Nå. Ja, okay. Jeg vil gerne have ben. Jeg føler lidt, at man har set alt mit, jo. Ja. Jeg har ikke mere. Der er ikke mere. Jeg har ikke mere. Jeg har slet ikke råd til nogen pæne sko. Jeg har råd til sandaler.
flade sandaler. Flade sandaler lyder ikke så sjovt. Nej, that's it. Hvad har en diva af accessories? Ja. Yeah. Jeg har taget rosen, det er det. Sådan. Og øreringene også, men den kan man næsten ikke se for håret. Ja. Og jeg synes altså ikke, jeg er særlig daring med sådan en lang kjole på. Jeg synes det heller ikke. Så jeg overvejede bare at have bare ben. Ja. Som i ingen skørt. Overhovedet, men jeg ved ikke. Jeg fjerner altså den store, imponerende nederdel, fordi den er fjollet. Og så kan jeg tage nogle almindelige sko på. Med netstrømper. Ja. Ja, der er nogen, der kan. Ja. Jeg skal bare lige finde netstrømperne. Det skal jo være totalt daring, det her. Det er ikke daring, hvis man ikke kan se mine ben. Nej, det er rigtigt. Show me your legs, honey. Ja, hvor er netstrømperne? Der er nogen her. Men så er der også noget mærkeligt noget på armene. Det vil jeg slet ikke have. Det er slet ikke det, vi er ude i. Nej. Vi skal have bare arm. Okay, vi har et minut tilbage. Jeg har ikke tid. Ja, nej, hallo? Netstrømper. Der bliver ikke netstrømper, hvis vi fortsætter på den her måde. Jeg tror, jeg er klar. Nej, jeg er ikke klar. Jeg synes ikke, mit er pænt, men jeg er klar. Og hende, der står ved siden af mig, hun har vildt flot tøj på. Nej, konkurrence. Ew. Jeg skal lige se, om jeg har gode vinger til det her. Ja. Jeg havde ikke nogen. Altså, jeg har vinger, der passer i farven til det guld, men er det det, jeg vil? Er det det, du vil? Er det det, jeg vil? Er det det, du vil? Nej! Så lad være! Jamen, jeg har ikke så meget valg. Du har... Jo, du kan lade være med at tage nogen på. Jeg kan ikke lade være med at tage en nederdel på. Nå, det kan jeg godt. Jeg troede stadig, vi snakkede om vinger. Nå, nej. Nej, hallo. Jeg er totalt okay. Nu er jeg sort daring diva. Det er mig. Har jeg andet, jeg kan tage på? På 13 sekunder. Det har jeg ikke lyst, tror jeg. Jo, jeg mangler noget på hovedet. Jeg mangler noget på hovedet. Jeg nåede det. Sådan, jeg har ikke noget på hovedet. Det er møg grimt. Jeg har en masse hår på hovedet. Også mig. God aften, mine damer og herrer. I dag så er det de daringe divær. De daringe divær? Daringe divær. Og hun har fede briller. Og jeg kan tydeligt se, hvem der er dig. Ej, det var sådan et ansigt, jeg gerne ville have. Kan du nævne mit diva-face? Ej, hvorfor er jeg kronen i hånden? Nej! Væk med den, Duna. Nå, det er slet ikke mig. Nej, det er den anden. Ah. Det må være hende, der står foran mig. Hvem er det? Det er Nansen. Jamen, hun hedder Beduna. Nej, hun hedder Nansen. Der står mest Beduna. Nå, ja, okay. Hun er ikke så diva. Hun er meget sød. Ja. Det er sådan lidt det modsatte af diva. Hun er nuttig. Ja. Så er du Beduna. Yes, sådan. Men så betyder det, vi må kun stemme på sorte diva, altså. Nej. Og hende, jeg sagde, der var flot. Hun er ikke engang med. Hun står sådan foran med striber på. Ej. I don't think so. Sop. Men hvad? Der er ikke nogen, der vil snakke lige nu. Vi får ikke lov til at snakke, men... Nej, vi må ikke. Der er ikke nogen andre, der vil. Nej. Det er altså ikke min krone, der står der. Det er altså hende der og den anden der. Er du sikker? Ja, fordi min, den ser sådan her ud. Nå ja. Den er ikke sort, så jeg skal ikke have den på. Nej, væk med den. Ja, væk med den. Hvem er det, der går rundt og tuller rundt på scenen? Er det hende, der skal svare? Det tror jeg ikke. Nå, hun har en hale på. Hvad er det der? Det er sådan en dæmonhale. Nå, det ligner bare sådan den røde tråd eller eller andet. Nej, det er en dæmonhale. Ja. Hun er ny der. Nej, der er diamant. Bobler. Sådan. Du får hele tiden bobler, mand. Det er anden gang. Du har da også fået bobler en gang. Ja, en gang. Den kommer lige om lidt. Du har fået dobbelt så mange gange som mig. Jeg skal heller ikke meget til, når du kun har fået én gang. Nej, du har ret. Hundeblomst. Den flotte hedder Hundeblomst. Hun er lidt lavere end dig. Ja, hvor? Nå, der er Hundeblomst. Det er det, hun hed. Mm. Hun har noget vildt fedt tøj. Jeg kan godt lide hendes armbånd. Oh. Ja, tak. Hvornår kan vi komme til? Jeg synes, de er 100 år om at svare. Åh, der er en lille svar ved Duna. Okay, sådan. Wow. Ej, jeg blev helt bange der. Det var sådan helt hænderne op til ansigtet bange. Ja, pas på, men... Okay, tid til catwalk. Uh-huh. Jeg kan altså ikke så godt lide min sløjfer. De ligner kaninører. Jeg har bobler. Bobler. Jeg sagde jo, du ville få bobler. Ja, du havde ret. Ja. Og hende bagved mig har en vildt flot kjole på.
Ej, ja. Kan du se den? Hvor er du hen? Jeg er lige foran dig. Og jeg sprang lige ind over. Du er ikke foran på min skærm. Hvad? Giv mig nogle kartofler ellers. Hvorfor vil hun have kartofler? Mobber hun os, fordi vi er danskere? Ja, det tror jeg. Ej. Folk siger jo, at vi lyder som folk, der har ting i munden. Kartofler i munden, når vi snakker. Ting. Ting. Bare ting. Varme kartofler i munden. Okay, og jeg har det vildt skidt med, at vi kun kan stemme på sorte divær nu. Ja, det er ikke så godt. Ej. Okay, skal vi så bare sige, at de skal bare have noget sort på? Og det må ikke bare for eksempel være mascara. Altså, det skal bare... Ja. Yeah. Skal bare have noget på, der er sort. Ja. Åh, nu er det mig! Yay! Jeg synes, du er flottest. Du er mest diva-agtig. Det var de der læber, jeg ledte efter. De er totalt meget botox. Men det irriterer mig, at vi ikke kan stemme på hundeblomst. Ja. Mest på grund af navnet. Også fordi hun er sort. Ja, også det. Men der er ikke rigtig nogen andre, der sådan har vildt meget sort på. Nej, jeg har stemt på Nansen. Det kan man ikke. Er hun med? Ja, jeg er hende helt over til højre. Nå, jeg synes bare, hun var for langt væk. Hende stemmer jeg også på. Ja, men ellers så... Der er ikke rigtig nogen, der sådan er sorte. Nej. Overhovedet. Det vil jeg faktisk heller bare være tilfældig så. Ja, også mig. Jeg har stemt på dig og på Nansen. Yay, tak. Det havde vi jo aftalt. Ja, det er rigtigt. Men man får faktisk 30 diamanter for hver stemme, man udgiver. Hvad? Det kunne du godt sagt, så bare stemt på en. Så kunne det bare have været min random. Det må man ikke. Okay, på tredjepladsen. Yay! Det er Nansen. Total meget diva der. Ja. Yeah. På andenpladsen. Ja. Yeah. Det er mig. Så må du være på førstepladsen. Måske. På førstepladsen. Der har vi. Yes! Yay! Ej, hvor fedt. Det var alle de sorte, der vandt. Sorttøjet og damer. Sådan. Yes, så godt. Vores blomster passer ret godt til det sorte, fordi de er røde. Ja, præcis. Det er jo derfor, vi vandt jo. Ja. Mhm. Way. Så har du mega mange diamanter. Ja, og jeg levelede lige op. Okay, det næste tema, det er fødselsdagsfest. Yay. Har du fødselsdag? Nej. Nå. Men jeg tænker eventuelt, at vi begge to kunne klæde os ud som klovne. What? Tager du det? Ja. Okay. Yes. God idé. Åh, der er klovne ansigt. What? Det vil jeg gerne på. Ah, men resten bliver svært. Jeg ved, om man kan få en regnbuefarvet. Det kan man godt, tror jeg. Multi. Ja, man kan sagtens få multifarvet hår. Det er totalt klovn, det her. Jeg bliver den bedste klovn. Eller du bliver selvfølgelig også god, fordi... Ja. Det er mig. Ja. Ja, derfor. Okay. Åh, wow. Hvad så? Jeg har fundet noget sejt. Der var totalt meget regnbue alle vejen. Men det er ikke det, jeg går med. Har du også fundet regnbue? Nå, nej, vent. Har du forskellige hårfarver? Ja. Okay. Fair nok. Har du så også fundet regnbuehår, eller hvad? Jeg har slet ikke noget der til endnu, jo. Nå. Jeg skal helt sikkert have gjort noget ved min hudfarve. Ja. Ja, man skal jo være hvid. Ja, jeg er næsten hvid. Jeg ved ikke. Jeg ved også god. Den er fin. Men den anden, den var stort set lige så bleg, så... Ja, okay. Jeg skal lige høre, der det klovneansigt, du har fået. Er det sådan, hvor man kigger lidt til siden, og der er blod ud af munden? Nej. Okay. Så har vi ikke fundet det samme klovneansigt. Okay, fair nok. Jeg tror faktisk godt, jeg ved, hvad det er for net, du mener. Men ikke sikkert, at jeg vil have det her. Jeg vil bare 100% ikke have det, hvis du havde det samme. Nå. Altså, jeg ved ærligt talt ikke, hvor jeg skal klikke hen, hvis jeg skal finde et klovneoutfit. Nej, heller ikke mig. Jeg har fundet regnbuetøj, men det var sådan ikke lige det. Nej. Man kan være en Pikachu. What? Jeg er ham der fra Monsters Inc. nu. Ham den lille grønne dude. Med et øje? Ja. Hæ? Hvad er det nu, han hedder? Mike Wazowski. Nå ja. Ej, jeg vil stadig gerne have en rose i hånden, tror jeg. Jeg har bobler. Det handler også, at du har fået flere bobler end mig. Nice. Eller, ej, hvor ærgerligt. Okay, jeg er klar. Jeg har fundet det bedste outfit. Ej. Ej, helt ærligt. Wow. Hvor nu er jeg for bobler? Sådan, mand. Jeg har konfetti-kjole på, eller konfetti-blues-kjole. Det skal jeg helt sikkert udføre noget mere, det her. Jeg skal have en nederdel, der matcher. God idé. Ja, det bliver så godt, det her. Det bliver så godt. Jeg kan mærke det. Jeg vil have en rød næse, men man kan ikke få en rød næse. Nej, men der er jo en rød næse på ansigtet, er der ikke? Jo, men jeg vil have en der buler ud. En bule-ud-næse? Ja. Aha.
Det kunne da også være interessant. Jamen, ja. Har du sådan en? Du lyder som om du har en. Og sådan, nej. Nå, sådan en. Min, den ja, okay. Ikke ud. Jeg har aldrig nogen næse. Nå, okay. Jeg har stadig grønne Mike Wazowski-ben. Det ved jeg altså ikke helt, om jeg skal have. Så kunne jeg måske bedre tænke mig Pikachu-ben. Ja, jeg skal have Pikachu-ben. Oh my god. Oh, nice. Jeg føler, jeg er totalt birthday party. Jeg er også totalt klar. Altså, jeg ved ikke, om jeg er klar, men jeg er birthday party. Men det, ja, du så ikke også klar? Nej. Fordi det kan godt være, at man kan blive mere birthday party, ikke? Hvis man for eksempel tager en sløjfe på ryggen, som er konfettifarvet. Ja, det kan jeg godt se. Ja, det var lige det, der skulle til. Ja. Nej, gud, mit ansigt, Nansen. Wow, hun er sindssyg. Hun er også blevet en klovn. Efter Abba. Ja, mand, totalt meget. Hvad nu, hvis der er nogle andre, der har set os, og nu synes, at nu skal de også være konfetti-klovne? Ej, det skal de lade være med. Ja. Jeg gemmer mig ned i vandet i stedet. Så drukner du jo. Ej, jeg er god til at holde vejret. Jeg stiller mig i de her bobler, så kan jeg godt trække vejret. Jeg ved ikke, om jeg skal have en slikkepind i munden. Er det ikke lidt klovne- og børnefødselsdagsagtigt? Jo, det kunne man godt. Den havde jeg også overvejet. Jeg kan godt lide hendes hår. Hun er god til klovnehår. Hvem? Hende Nansen, som var blevet en klovn. Nå. Det er jeg måske lidt ked af, at jeg ikke fandt ud af først, men samtidig hendes frisyre var ikke regnbuefarvet. Åh. Hvilket ikke er godt. Nej. Nu synes jeg måske, det bliver lidt meget konfetti. Kan man få for meget konfetti, eller kan man ikke få for meget konfetti? Det kommer an på, hvor meget det er, så svaret må næsten være ja. Det var godt nok dumt sagt, det der. Ja. Eller også var det virkelig klogt sagt. Jamen, jeg tror, det var virkelig klogt. Ja. En af delene. Jeg er i hvert fald så klar. Ja. Yeah. Du har ikke set mig, vel? Nej. Okay. Jeg griner bare af mig selv. Okay, det er godt. Jeg ved ikke helt med rosen. Jeg synes, den er mærkelig. Men ej, jeg skal have konfettihandsker på. Ej, ikke konfettihandsker. Det er grimt. Jeg er ved at blive i tvivl om det her, det overhovedet er godt. Det er det. Det er mega godt. Det kan du ikke sige. Du har ikke set det. Jeg siger det godt. Jeg stemmer på dig. Det skal du jo. Du har 20 sekunder. Jeg skal ikke fjerne handskerne. Det var en dårlig idé. 10 sekunder. Jamen, jeg er i tvivl om Pikachu-skoene. Det bliver Mike Wazowski-sko. Okay, jeg så er klar. God aften, mine damer og herrer. Oh my god, vil du det? Selina er også en klovn. Det er godt. Åh, du er nice. Du har den samme kjole eller den samme klovnedragt på som Nansen. Nansen, du efterabber. Ja, det er godt, hvad hun gør det. Altså, hende den blå, hun har det samme på hver gang. Hun er også ude at gå med sin hund. Åh, ja. Stemte vi virkelig på en, der var ude at gå med sin hund? Åbenbart. Hun skal sige noget nu. Hun er ude at gå tur jo. Hun har ikke tænkt sig at sige noget. Nej. Jeg glemte at skifte hudfarve. Oh my god. Så er du tabt. Oh my god. Men altså, basically alle er jo klovne, undtagen tre. Ja. Nå, men så er der mange at stemme på jo. Ja, det er også rigtigt. Jeg stemmer på dig. Jeg stemmer også på dig. Godt. Så er det Miss Everlush Forest Emmy Biduna. Sådan. Fedt navn. Hun er altså også lidt fødselsdagsagtig. Hun er totalt lysrød. Hun er fødselsdagsbarnet jo. Ja. Vi er bare dem, der kommer og skræmmer alle børnene. Ja, vi skræmmer ikke nogen. Jeg gør. Nå. Rar! Jeg har nemlig sådan en. Er det den her? Hvad er det der? Stop! Nej! Nej, det kan vi ikke. Nej, jeg bliver bange. Stop! Oh my god, mand. Det er bare min klovnestemme. Oh my god. Aldrig er jeg blevet så forskrækket, mand. Nej. Sorry. Ja, det må du da nok sige. Ja. Yeah. Du skal da sige sådan noget på forhånd. Hej, jeg har tænkt mig at være en uhyggelig klovn lige om lidt. Jeg har tænkt mig at være en uhyggelig klovn. Det er totalt uvirkeligt. Hende der, hun tror helt sikkert på spøgelser. Det gør jeg i hvert fald nu. Ja, hvem hende der? Hende der snakker. Hun siger, my name is hashtag. Nå, ja. Do you think ghosts are real or not? Yeah. Alle sammen, smid videoen et like, hvis I synes, det er sødt for mig. Ja, det er mega sødt. I know.
Hvorfor er du altid foran mig? Det er da fordi, jeg står før dig på listen. Fandme dagligt. Ja. Jeg kommer efter dig. Kan du lide min Mike Wazowski-ban? Ja. Det er altså lidt uhyggeligt. En lille smule. Ja. Jeg tænker måske ikke lige, at det bliver i dag, jeg vinder. Eller den her. Sådan, jeg fik lige hurtigt skiftet hudfarve. Oh my god, jeg svæver stadig. Hvorfor har jeg ikke tænkt på det? Jeg har ikke engang nogen vinger. Hun er bagved mig. Hun har brækket benene, tror jeg. Rip. Så skal man altså blive hjemme. Så skal man ikke tage til skønhedskonkurrence. Nej, det skal man altså ikke. Nej. Men hun har meget stive ben. Skal vi sende hende en god bedring-buket? Ja, det gør vi. God bedring, Lisa. Jeg har taget blomster med til dig. Ja. Jeg vil egentlig gerne stemme på Nansen, men hun har samme tøj på som mig. Så det vil jeg ikke. Nana har også samme tøj på. Det har stort set alle jo. Jeg skal lige stemme på dig til at starte med. Jeg stemmer også på dig, og så stemmer jeg på Miss Biduna. Nej, Mr. Biduna Hej. Mister? Ja, Mister. Findes der sådan en? Åbenbart. Okay, men jeg tænker, jeg stemmer på på Nansen og på Nana, tror jeg. Fordi de er mest klovneagtige. Hallo? Ja, jeg har også stemt på dig, ikke? Nå, men det var, okay. Det var en selvfølge. Ja, okay. Jeg vil gerne stemme på Lisa, fordi hun har sådan en fødselsdagshat på, men hun er jo ikke en klovn, så kan vi jo ikke stemme på hende. Nej, så må man ikke. Nej. Men den er sød, den der hat. Ja, den er vildt sød. Total fødselsdagsbarn. Okay, lad os se, hvem der vinder. De er spændende. Ja. På 30. pladsen, der kommer Miss Popcorn. Det er Mursten 12. Popcorn, står der. Og Miss Trenduna Trendik på anden pladsen. På første pladsen, der kommer Miss Bunny. Hvem er du? Nå, det er Nana. Så er det den første, hvor jeg ikke vinder i dag. Ja. Det er også okay. Så har vi vundet to hver. Ja, jeg synes, du havde fortjent det mere end mig. Tak. Jeg synes altså også, du er meget god. Nej, jeg synes mit, det er noget rodet mess. Altså, det er virkelig noget rodet. Og så fik vi altså også taget tre skønhedskonkurrencer i dag. Hvilket outfit var det pæneste? Hvordan synes du, det gik? Du må super gerne skrive en kommentar. Og du må selvfølgelig også gerne skrive, hvis du godt kunne tænke dig at se mere Royal High. Jeg laver også det her med kanalmedlemmer engang imellem, og kanalmedlemmer, de har selvfølgelig altid lov til bare at joine, når jeg er i gang med sådan et spil her. Så hvis du har lyst til at være en del af det, så skal du selvfølgelig bare lige blive kanalmedlem. Det kan du læse om i beskrivelsen. Og så håber jeg ellers bare, at I har en helt fantastisk dag, og jeg vil ses i min næste video. Hej! I don't fit into your body.